Hos Kokkenes Køkken står vi for den daglige drift af køkkenet i flere og flere af landets store virksomheder. Her laver vi rigtig god personalemad til et par hundrede, og nogle steder et par tusind spisende gæster hver dag. Det kræver sin kok. Men vi hedder netop Kokkenes Køkken, fordi vi altid har uddannet kokke i køkkenet, sammen med et team af professionelle og erfarne køkkenfolk, der ved, hvor længe en hakkebøf skal være på panden, hvornår asparges er i sæson, og hvordan en fisk skal fileteres. Det kan ganske enkelt smages, når hver eneste råvare er udvalgt og tilberedt af fagligt stolte og passionerede mennesker, som kan deres håndværk til fingerspidserne. Vi sylter selv, ælter selv, laver og bærer alt fra bunden, og vi udvikler gerne kundens helt eget signaturbrød. Det hele bliver præcis, som det skal være, for vi kommer ikke bare med en standardløsning. Vi tager udgangspunkt i den enkelte arbejdsplads og ser på, hvilke særlige tiltag, der er værd at overveje. Skal der for eksempel være noget lækker takeaway til medarbejderne? Skal der være café i kantinen? Mulighederne er lige så mange som virksomheder er forskellige. Men kvalitetsniveauet er altid det samme. Mange af vores råvarer er økologiske. Alle vores køkkener er nøglehulsmærket af Fødevarestyrelsen. Og for at skrue ned for madspildet, har vi gennemtænkt alt fra indkøb til afrydning. Resultatet er en på alle måder sund drift. I Kokkenes Køkken arbejder vi for at gøre maden til et af dagens højdepunkter. Vi laver hverdagsmad, der smager af weekend. For det er ingen kunst at skrue op for budgettet. Men som kokke er det sjovere at få alt det umiddelbart helt almindelige til at smage helt ualmindeligt godt. Så uanset om det er til årets vigtigste møde eller dagens frokost i kantinen, så gør vi os umage med råvarerne og med den måde, vi præsenterer maden. For det skal både kunne ses og smages, at der står kokke bag alt, hvad vi laver. Kokkenes Køkken. Vi glæder os til at glæde jer.